Oh, Denmark, you're looking and sounding wonderful. So let's make some more noise for our two semi-finalists here at the 2021 Denmark Open. We welcome back to the stage the WDF World Number One, the reigning England Open champion, the Riddler, Belgium's Brian Ramaz. Let's get down to business. Give you one more night to get this. We've had a million, million nights just like this. So let's get down to business. Mama, please don't worry about me. I'm about to let my heart speak. Friends keep telling me to leave this. So let's get down to business. Let's get down to business. Give you one more night to get this. And we bring back to the stage the Isle of Man Masters champion, the French Touch, Thibaut Tricot. Den første semifinale i herrerækken ved Denmark Open 2021 er så småt undervejs. Ja. Robin Stehler her ved min side, ungdomslandsholdsspiller og undertegnet Dan Tybøl. Jeg har ikke så nogle fede titler, men jeg sidder her i hvert fald. Du er tidligere Denmark Open vinder. Og det er jo mere end hvad man kan sige om dig, Robin. Ja, ja. Men det kommer, det er jeg ikke i tvivl om. Også seniorrækken. Og det er en fornøjelse at byde velkommen til semifinalen her, hvor belgiske Brian Ramaz, han starter ganske solidt ud. Og så lad os se, om hans franske modstander Tricot kan følge op. To spillere, som kommer ud af et felt på næsten 250 herrespillere, og altså nu er blandt de sidste fire her ved Denmark Open. Og på forhånd, hvis vi skal pege på en favorit, Robin, her hvor det er bedst af 9 legs, vil jeg mærke. Hvem springer der så i øjnene? Det er selvfølgelig Brian Ramaz fra Belgien, der er klart favorit i den her kamp, og vil nok også er favorit i den her turnering. Vi ser altså også, at han starter med, med at spille sig ned på 161 efter... Efter blot 9 pile, som er jo det, vi kan forvente af ham, skal vi have en høj lukning. Nej, han går sikkert på den. Han vælger simpelthen at gå en etter. Helt, helt kalkuleret. Ja, Tricot, der er lidt bagud, men forladen 140 og sat noget pres på Brian Ramaz. Og der var faktisk ikke rigtig nogen af de pile, der er sådan rigtig tæt. Nej, på, Robin. Så overhovedet ikke. Lad os se, om TK han kan straffe sin belgiske modstander. Rød bull. Oh. Han har ellers været god til at straffe, når han skulle. Og det formår han altså ikke lige at gøre her i en semifinale. Men det var heldigvis bare Brian Ramaz' udlæg. Så må ikke det nok skal gå alt sammen. Og det er to spillere, som vi de seneste år har set være særdeles aktive på den internationale scene. Her hvor Brian Ramaz, han klasker en 180'er i skiven. Ja, det er super spillet. Og særligt i PDC-regi,
i år i hvert fald, hvor begge spillere deltog ved Q-School og nu også har deltaget på Challenge-turen. Og hvis man kigger på de to spillere sæson, så tror jeg egentlig, at de begge to er relativt tilfreds, til trods for, at de aldrig rigtig var i nærheden af top-ranglisten, ja, og dermed sikre sig en kvalifikation til verdensmesterskabet. Men hvis vi kigger på franskmanden Tricot, så ligger han faktisk med et sæsongennemsnit på 84, mens Ramon, han ligger med et snit på 86. Så ganske solidt. Ja. Altså, vi ser Brian Ramon, der spiller så allerede her på lukning. 81 tilbage efter 9. Han har så startet den her semifinal utrolig sikkert. Ja, og ingen grund til at gå i 12'eren før, men det der. Men alligevel bliver han ukoncentreret og får kastet udenfor. Ja, det så måske lidt for overlegnet ud. Ja. Men altså ikke noget, vi tror betyder noget, fordi at han er så stadig ikke på lukning, vores gode ven Tricot. Ja. Dobbelt 16. Okay. Så er Tricot, der stopper 130, har været rigtig god til at udnytte de chancer, han har fået. Så skal han bruge en bull. Han har været meget, meget tæt, ja, på de bullforsøg, ja, han har haft i den her kamp. Og lukkede også 143 i sit foregående kvartfinale, så han har styr på de høje lukninger. Ja, det har han. Nu skal det altså være for Brian Ramon. Det går ikke, det her. Den er spærret. Det var altså ellers et sæt, der tegnede til at blive noget rigtig godt for ham. Han stod på 81 efter 9, og nu kan han så se, at Tricot lukker den i 20 dart. Det må ikke være sådan helt Nej, det kan på ingen måde være tilfredsstillende, nej. Jamen, han bliver alligevel ved, Brian Ramon, med at forsøge at skabe noget afstand her. Men altså, Tricot følger godt op. Og Brian Ramon, som jo har rigtig gode minder fra Denmark Open, hvor han var med i 2019 og rent faktisk vandt turneringen om søndagen, altså Denmark Masters, hvilket var hans på daværende tidspunkt første og største sejr i karrieren. Og jeg er spændt på, hvad talentet egentlig kan blive til, altså hvor stort et potentiale han har, for når vi ser ham spille på Challenge-turen, lad os lige se, den sidder virkelig godt. Formår ikke at følge op på den. Men om han måske har potentialet til at gøre sig på PDC-turen i dag. Han er kun 24 år gammel og leverer relativt kontinuerligt flotte resultater på WDF-turen og PDC's sekundære turneringer. Jeg synes, vi ser altså, han er jo selvfølgelig en dygtig spiller, og jeg tror uden tvivl godt, han kunne lave det her skift. Men jeg synes, vi ser lidt nogle gange, at han er sådan lidt, altså, han er ikke helt vant til det her miljø, han omgiver sig i, fordi at han laver nogle lidt dumme fejl og nogle lidt overilede ting nogle gange, som de helt gavede PDC-spillere jo selvfølgelig ikke vil lave, altså. Det er klart. Men han er en dygtig spiller og et kæmpe talent i Belgien. Og selvfølgelig også det niveau, som vi ser her. Det er jo det, vi ønsker, at danske spillere skal komme op på, hvor man rent faktisk kan spille med altså på scenekampene, men også gør sig gældende på Challenge-turen og ved Q-School og hvad vi ellers har. Robin, hvis ud over dig selv selvfølgelig, og dine juniorkollegaer, hvis vi så kigger på de spillere, som skal lidt ældre, tror du, at vi har nogle danskere, der på sigt kan begå sig?
på det her, på det her niveau? Jamen altså, det var jo egentlig et spørgsmål, jeg gerne ville stille dig, fordi at, jamen, jeg ved jo ikke sådan helt vildt meget om, om dansk dart. Du er jo lidt mere inde i den, man kan sige, i den afdeling, men så jeg tror ikke, der går mange år, før vi har en dansk spiller på de helt store scener. Ja, rigtig god dart af Brian Armand. Ja, super dart af Tricot. Ja, Armand, han kan starte 19'eren, skulle jeg lige til at sige. Han gjorde det, før jeg nåede og fik sagt det. Og jeg blev 80, og statistikken vil nok sige, at han får muligheden. Jeg tror ikke, han får muligheden. Oh. Ah, jeg er bagud 2-1 nu. Lukker han eller ej? Det får vi at se her. Han har faktisk haft adskillige dårlige forsøg på W20. Han har haft rigtig mange skidte forsøg. Oh. Og det her, det er altså heller ikke et forsøg, Tricot, han vil kigge tilbage på med, med stor begejstring. Okay. Jeg synes, han virker ret usikker på dobblen. Også det, at han ikke vælger at gå efter dobbelt 5, ja, det viser måske også, at han ikke er så sikker på den. Altså, jeg tror, det ville klæde Ramon, hvis han overvejer ikke at kaste så hurtigt. Ja. Og altså, Tricot, han udnytter hver chance, Ramon giver ham. Fordi det er jo, selvfølgelig er det jo Ramon, der spiller bedst i den her kamp og er den største favorit. Men så længe han bliver ved med at give chancer væk, så tager Tricot'en bare. Og med deres placeringer i denne her semifinale, så er begge spillere faktisk sikret kvalifikation til World Masters. Det var Brian Armand så retfærdigvis i forvejen, i og med at han vandt England Open tidligere i år. Men det er jo det, der er med de her guldturneringer, som det hedder i WDF, at der er andet end bare præmiepenge og ranglistepoeng på spil. Hvis man vinder turneringen, så får man i øvrigt også tildelt en sikker billet til WDF's verdensmesterskab, der afholdes i begyndelsen af det nye år. Ja. Og lad os så se, hvad han kan af Brian Armand her. Det er jo første 5 sæt, som vi også fik sagt tidligere. Det er ikke helt lige så vigtigt at vinde de tidlige sæt, men selvfølgelig stadig vigtigt. Det der, det er fremragende. Fantastisk spil. Spiller sned på 24. Så er det eneste bare, han mangler, det er at lukke første pil hver eneste gang. Nedspillet har i den grad været der gennem hele kampen. Han mangler bare effektiviteten og kynismen, og det der... Ej, ja, det er også, nej. Altså, vi har lige siddet og snakket om, at han kaster simpelthen for hurtigt, når han er på dobbelt. Og det ville klæde ham, at han tog lidt mere tid og kiggede lidt mere på den. 32 tilbage fra Tricot. Og det begynder jo at sætte sig mentalt. Ja, helt klart. Og det, jamen, det kan vi se der, altså. Altså, selvom det sidder rigtig tæt på, jamen, så tror jeg... så er den der ikke. Jeg har ikke fornemmelse af, at han selv tror på nej, det, når Abil forlader hans hånd. Men jeg tror, at Tricot, han tror på den der... Godt kaldt, Robin. Og som vi kan se på gennemsnitten, altså langt fra det, som vi havde håbet på. Og endnu en gang skal vi jo lige minde om, at det er en semifinale, og ikke en kamp blandt de sidste 64, som grafikken siger. Og så modsat kvartfinalerne, så er det altså først til 5 legs, og ikke først til 4. Så Tricot, han har
fortsat lidt arbejde, der skal gøres. Ja. Der er to legs, han skal have vundet nu, hvis han vil gøre sig forhåbninger om at spille sig i finalen. En finale, hvor han enten møder engelsk Aaron Turner eller svenske Andreas Harrison. Ja, hvis det bliver Tricot, der kommer i finalen, så bliver det en meget åben finale, vil jeg sådan umiddelbart sige. Fordi det er... Så de to, han kan møde, det er meget lige modstandere. Men altså slet ikke det spil, vi havde forventet at se i en, i en semifinal på det her niveau. Under de 80 i snit, det er ikke godt nok. Nej, og langt under de sæsongennemsnit, som jeg refererede til tidligere. I øvrigt værd at nævne, at de to spillere faktisk har mødt hinanden tidligere i år. En enkelt gang, hvor Brenner Mann, han vandt opgøret på Challenge-turen. 4-3. Eller det er naturligvis 5-2. Og ved den lejlighed snittede 96. Ja. Og altså 5-2, det kan det jo ikke blive i dag. Kun til Tricot. Ja. Det er korrekt. Og som det ser ud lige nu, så får vi nok heller ikke snit, der minder om 96. Men ej, det er jo mindre vigtigt for de her to spillere. Ja, det handler om at vinde kampen. Og det handler om at lukke, når man får muligheden, og det er Tricot virkelig god til. Det har vi også erfaret i forhold til den sidste kamp. Og nu er det op ad bakke for Brenner Mann, der i nedspillet har været den bedste af de to, men slet ikke har været god nok på dobblerne. Og det eneste lyspunkt for ham, det er, at selvom han skal vinde de næste tre legs, så har han udlægget i to af dem. Det jeg tror, at Tricot han gør, det er, at han tager det lidt stille og roligt i det her sæt, hvor han er mod udlægget, og så koncentrerer han sig rigtig meget i næste sæt. Det kunne jeg forestille mig i hvert fald. Men altså, 140 er det heller ikke dårligt. Altså, det er vildt, så hurtigt han kaster rammen. Altså, det fungerer fint, når det er oppe i 20'eren, men når man skal rundt på skiven med doblerne, så fungerer det bare ikke. Ja, jeg synes, det er en rigtig god observation, Robin. Og midt er måske lidt om nogle af de spillere, vi kender fra PDC-turen. Også det, der lige skete ja. Der. Altså, i det hele taget skiftet væk fra 20'eren, en anden spiller kunne være Michael Smith. Ja, helt klart. Som også har døjet med det der skifte fra 20'eren gennem sin karriere. Ja. Altså 177 kan ikke lukkes, så han får muligheden igen, men jeg har svært ved at tro på det faktisk, for at være helt ærlig. Ah, han lukker på anden pil. Okay. Det var ellers tæt på. Den sad åben. Så er den der. Jamen, han er tydeligvis også frustreret, at den lukkepil først kommer nu, men den kom dog. Ja, man forstår ham jo godt, for det er en kamp, som man føler tilhører Brenner Mann, men alligevel så er han bagud. Ja. Og Tricot har jo nu udlægget for at vinde kampen, og man kan se nu Brenner Mann. Ja, den pil, den første pil der, den fortæller en meget sandfærdig historie om, hvilken situation han står i. Lige præcis. Okay, 46. Ja, han åbner muligvis døren her, hvis Ramann han kan holde hovedet koldt og banke et par tripler i skiven. Stadig en lav 20. Der tog han så lige lidt ekstra tid der. Ja, udmærket kastet. Ja, det var flot kast. Okay. Og det vil altså være et gigantisk resultat for Tricot, hvis han kan spille sig i en finale her. Spiller rigtig fint nu. Tricot har kun tidligere i karrieren vundet mindre turneringer som Greek Open og Isle of Man Masters. Altså ganske vist turneringer, hvor der selvfølgelig er gode spillere med, men slet ikke på højde med Denmark Open. Ja.
Så han fin score her. Så skal han altså lægge maksimal pres på Tricot her, så han ikke får lukket og spillet sig i finalen. Det gør han ikke. Tricot står på en topilslukning. Og gør det. Koldt og kynisk fra Tricot. Det lignede langt hen ad vejen, at Brennermann, han ville være en dominerende skikkelse af mystiske årsager, så synes jeg egentlig, at han var det. Ja. Men det blev missede dobler, der afgjorde det for Ramans vedkommende. I stedet blev det Tricot, der lidt undskyldende alligevel kom lettet op. En fantastisk resultat for Tricot, der altså besejrer vinderen af Denmark Masters 2019. Ja. Han siger tak til publikum, og så er han klar igen i morgen, hvor han skal forsvare sin titel fra for 2 år siden. Ordet bliver hermed givet videre til Richard Astown. So we have a Frenchman through to the Denmark Open final. Will he meet an Englishman or a man from Sweden? We're about to find out. Firstly, we introduce a man that was Winmore World Masters Youth Champion 24 years ago. Working his way towards the WDF World's top 20, England's Aaron Turner! And his opponent, a former Finnish Masters champion and a WDF World Cup team winner for Sweden, Andreas Dirty Harrison! Det er kun ganske få øjeblikke siden, vi så franske Tricot spille sig i karrierens største finale nogensinde. Nu er spørgsmålet, om engelske Aaron Turner eller svenske Andreas Harrison kan følge franskmanden i fodsporene. Det skal vi finde ud af. Robin Kvist Steler, som er ved min side. Robin, hvem er favorit til det her opgør? Det vil jeg sige, Andreas Harrison er. Klart, hvis vi i de sidste... Altså, Harrison spillede ikke en,
en overbevisende kvartfinal, og det gjorde Turner heller ikke. Men jeg tror dog, at Heisson ender med at vinde den her. Både på grund af hans store erfaring inden for PDC, og så den fine opbakning, han har med sig i dag. Bestemt, når man kigger ud blandt publikum, så er der en større delegation af svenskere, der er rejst med her til turneringen, og selvfølgelig bakker Heisson op. Og se en start, han får her. Ja, 180. Det er også noget af det, vi har efterlyst, efter vi lige har set en kamp med forholdsvis lavt gennemsnit. Så har vi lige nu et gennemsnit på 180. Ja, så bliver det ikke meget større. Der er faktisk 136 points forskel på gennemsnittet lige nu. Ja, 140 er virkelig godt også. Vi havde selvfølgelig gerne set, at han havde lavet den sidste også, så vi kunne få en nidarter her. Men, jamen, han laver det bare i næste læg. Ja, det er okay. Så Aaron Turner, der slet ikke er kommet ud til den her kamp for alvor endnu. Uha. Og i øvrigt begge to spillere, som er lidt overraskende, spillede sig i semifinalen. Ja. I kvartfinalen, der havde vi troet, at Leo Duff ville besejre Aaron Turner. Sådan gik det ikke. Og i den anden kvartfinale, jamen, der havde vi troet, at Sean McDonald ville besejre Andreas Heisson. Ja. Det var Neil Duff, han formår simpelthen ikke at lukke, da han skal. Ligesom vi lige har set med Brian Rahman, der taber forholdsvis overbevisende i forhold til scoren, eller scoren 5-2, eller 5-3 var det. De kunne ikke lukke, selvom at de havde en masse fine høje score med sig. Og lad os se, om Andreas Heisson, han kan lukke her. Det gør han. I en fornem 15 darter for at bryde udlægget i det første læg i kampen. Og allerede nu venter der en stor opgave for Aaron Turner. Endnu større end var i forvejen. Ja. Og hvis vi kigger på de to spilleres præstationer i kvartfinalerne, så særligt Andreas Heisson vil være ganske fint tilfreds med et gennemsnit på 86 i sin 4-3 sejr over, ja, Sean McDonald, som vel af mange var udset som en af de helt store topprofiler ved turneringen. Personligt pegede jeg på Richard Feenstra fra Holland, som faktisk tabte til danske Nikolaj Olsen. Ja. Men Nikolaj Olsen formodede desværre ikke at ride videre på de gode takter og røg derfor ud af turneringen. Og så Aaron Turner, som med også et ganske fint gennemsnit på 83, besejrede Neil Duff fra Nordirland. Ja. Men for at vende lidt tilbage til den snak, vi havde tidligere, hvor du jo interviewede mig omkring, om jeg troede, at der vil komme sådan nogle danske spillere helt op på det store niveau. Hvad tror du omkring det? Ja, Robin, der var en grund til, at jeg stillede dig et spørgsmål. Ja. Det er, fordi det ikke er et nemt spørgsmål. Vi har selvfølgelig nogle spillere, som er lovende. Ja. Jeg synes jo oprigtigt, at vi har en ungdomsgeneration lige nu. Hvis man ser bort fra Lukas Jensen, så er der faktisk en del gode ungdomsspillere. Og det siger jeg kun, fordi Lukas han sidder sammen her med os. Men jeg synes, vi har en ganske fornuftig ungdomsgeneration, men hvis vi kigger på det lidt ældre, ja, så er der nogle spillere som Simon Bach og Andreas Toft Jørgensen, som jeg tillader mig at have forventninger til. Og så synes jeg ikke, vi skal glemme, at der er en Vladimir Andersen. Ja. Der kommer fri af sin karantæne om få måneder. Ja. Og hvem ved,
Måske han har fortsat potentialet til at kæmpe med, hvor det er helt sjovt. Nu skal vi i hvert fald lige følge den her fra Aaron Turner, og han starter simpelthen med en etter. Frygteligt. Det havde jeg i hvert fald ikke valgt at gøre. Nej, det tror jeg, det er de færreste, jeg valgt at gøre. Stensikkert her fra Andreas Harrison på dobbelt 20 og bringer sig på 2-0 med et snit på næsten de 90. Det er vel forholdsvis godkendt start for ham. Helt klart, og en spiller, som nu taler vi om det her med at komme op på scenen og levere. Og det har vi jo set ham gøre. Han har to gange været med på Europaturen i PDC, og har desuden også spillet med på PDC Nordic and Baltic-turen, og lader ikke til at have store udfald i sine præstationer, uanset om han spiller på gulvet eller er på scenen. Så en ganske stabil spiller, som man kan tillade sig at forvente meget af. Skal vi lige have med her, at Aaron Turner laver 180. Og vil altså være en katastrofe for Turner, hvis han taber i sit eget udlæg for anden gang. Og dermed vil være bagud 3-0. Jeg skal bare blive ved med de takter. Det var en meget lav 5. Og den, Aaron Turner, der starter med en rigtig god triple 20 her. Og er langt foran nu. I sit eget udlæg. Heldigvis for ham. Ja, det er ikke den sidste. Lige for en sidste med der, ellers så havde han haft 6 pil til 106. Ja, triple 17 for Rød Bull. Får den ikke, så skal han op i triple 20. Får den heller ikke. Står den altså på 64. Og vi har set forholdsvis mange høje lukninger. Skal vi have en til her? Får vi desværre ikke. Og på 146 vælger han altså at forsøge med to triple 19'ere for efterlade 32. En rute, som bliver mere og mere almindelig. Skal vi se en dobbelt 20 her for Aaron Turner. Den placerer han perfekt, må jeg sige. 17 darter. Holder udlæg, og så har jeg sådan starter fint med en triple 20 i sit eget. Pænt for Heisen, men får kun 60 point. En gyld mulighed for Turner i forhold til at kunne presse lidt på Heisens udlæg. Helt bestemt. Det handler selvfølgelig nu for Heisen om at holde udlægget, så han kan blive ved med at sætte fra til Aaron Turner, fordi hvis Aaron først forbrudt her, så står han altså med noget momentum i den ene hånd, som han kan bruge. Og det er super spillet. Men det interessante er jo også lidt, hvad fremtidsperspektiven er for de her to spillere. Ja. Altså, en Aaron Turner har, som vi har hørt, vandt World Masters for ungdomsspillere for knap 25 år siden. Altså en spiller, der har været med i gamet i utrolig mange år. Og selvfølgelig er en dygtig dartspiller, men hvis vi skal være ærlige, ikke er i nærheden af at kunne vinde et tourkart og dermed blive professionel.
der tror jeg alligevel, jeg ser mere udviklingspotentiale i Andreas Heisen. Helt klart. Selvfølgelig er han også spillet i mange år, men hans topniveau og bundniveau lader til at være højere end Tønders. Ja. Tønder, der står på 74 nu. Og, han og efter at have spillet der i 25 år, ikke ved, hvad han skal gøre på 74. Det er imponerende. Han vælger at gå 14, og så står han på 60 og misser en 20. Så har vi altså set Heisen være forholdsvis sikker på de her lukninger. Han starter med en dobbelt 16, og det ændrer egentlig ikke så meget, for han skal op i en dobbelt 12 nu. Dobbelt 6, og den sidder der. Ja, stærkt. Rigtig flot af Heisen, der dermed sikrer sig, fortsætter foran med 2 legs. Og så fik vi altså også Aaron Turner op på de 80 i snit. Men altså, lige nu så ser det ud som om, at det er Heisen, der går hele vejen til finalen. Og et interessant spørgsmål, Robin. Afspejler semifinalerne niveauet til Denmark Open i år? Hvorfor spørger du mig? Jamen, det er fordi, det er dig, der er eksperten i aften. Nå, okay. Jeg kan godt hjælpe dig, ja, for du har gerne selv spillet med i juniorrækken, og har derfor af gode grunde ikke kunne følge med i de andre kampe. Ja. Og det er selvfølgelig et stort spørgsmål, fordi der er selvfølgelig topspillerne, og grundlæggende så er det ikke, fordi vi har set mange kampe. Man har selvfølgelig ikke kunne se alle kampe, selvom man, som jeg, har en rundt på gulvet og forsøgt at følge med så godt man kan. Men vi har ikke set mange kampe, hvor man har haft idé om, at spillerne har leveret gennemsnit over 100. Nej, overhovedet ikke. Og det er jo heller ikke det, man forventer ved en WDF-turnering. Jeg vil sige, de her topspillere, de er på det her niveau, de er ganske fint tilfreds, hvis de ligger med et snit på 85. Ja. Og der må vi sige, at semifinalerne indtil videre måske ikke har været helt op på det niveau. Nej, det er måske lidt under, hvad vi har set tidligere på dagen, men det er ikke meget, meget dårligere end, end de øvrige kampe. Og så igen, som vi har været inde på, det er spillere, der for mange vedkommende spillede deres første kamp kl. 11 i formiddags. Ja. Og det er selvfølgelig også en del af fortællingen. Klart. Får en rigtig god sidste pil med her, Aaron Turner, som står på 75 nu. Og Heisen er altså langt bagved i det her sæt. Han står blot på 248 efter 12 pile. Han kommer stadig ikke på lukning. Så Aaron Turner får altså minimum 6 pile til de 75. Det ligner også, at han skal bruge dem, fordi at han kan da godt nok ikke spille sig ned lige der. Forlader de 35 og står på 40 nu. Der er lige lidt stillstand her i midten af kampen, som jo er naturligt, og vi har også set det tidligere i kvartfinalerne. Lukker sikkert 19 dart, og nu rammer de faktisk det samme snit begge to, de helt lave 80'er. Andreas Heisen, som jo i øvrigt besejrede den regerende Danmarksmester Per Laursen i allerførste runde ved årets udgave af Denmark Open. Vandt den kamp 4-2, og også Aaron Turner har besejret ikke bare en, men flere danskere undervejs til sin plads her i semifinalen. Men særlig interessant var det altså med sejren over Tony Sørensen. Ja. I 8.-delsfinalen, i og med at det var et opgør om at komme op på scenen og spille. Og vi havde jo altså 3 danskere blandt de sidste 16, men hverken Tony Sørensen, Anders Saar eller Ole Jørgensen formåede desværre at spille sig hele vejen op på scenen. Så ser vi altså en 180'er her fra Andreas Heisen, og spiller sig ned på 81 efter 9, og ligner mere og mere end en finalist, vil jeg sige.
62 tilbage, skal over en triple 10, laver en 15'er, skal han bare have en til dem. Og stopper 32 efter 12. Ja. Ganske fint. Ja. Aaron Turner kan sætte lidt pres på, men det virker ikke til, at Heisen har haft problemer med doblerne i denne kamp, ligesom vi har set med Brian Rahman i sidste. Og dermed står der 4-2 til svenskeren. Og Robin, hvis du stod i Aaron Turners sko, ja, altså hvad tror du, der går igennem hovedet på Turner nu? Tror du, han kan se sig selv vende det her opgør? Jamen altså, det tror jeg faktisk umiddelbart godt, han kunne. Det er selvfølgelig svært at skulle stå der og presse sig selv til at vinde tre i streg. Men han skal bare tage et sæt ad gangen, tre pil ad gangen, en pil ad gangen. Altså han skal bare koncentrere sig om en pil ad gangen, og så skal det nok gå. Så skal han jo selvfølgelig håbe på, at Harrison ikke spiller sådan helt vildt godt, som han jo lige har gjort i sidste sæt her, hvor han lukker i 13 der. Ja, en vigtig triple for Turner. Ja. Det fastholder altså presset på Heisen. Men altså ligesom han ligner en ægte viking, så tror jeg også, han har en viking-mentalitet. Ja, det tror jeg også helt bestemt. Han ved også, han er en mand med tro på egne evner. Han ved lige præcis, hvad han kan. Det er også derfor, han står i den her semifinale og mangler et sæt for at spille sig i finalen i dag. Også rigtig, rigtig godt spillet Aaron Turner her. Og så er der jo 23.000 danske kroner på højkant til vinderen af Denmark Open. Så det er ikke småpenge, de spiller om. Og særlig Andreas Heisen tror jeg kunne bruge de penge, fordi prøv lige at overveje alt det skægolie, han skal investere i. Det er lidt mere end dig, Robin. Ja, det er rigtigt. Men altså, han har jo sikret sig de 5.000 kroner ved at spille sig i en semifinal, men jeg tror da helt klart, at han vil være mere tilfreds med at komme i finalen og eventuelt vinde den. Og her der kan han altså kun håbe på at komme tilbage igen. Har ikke mulighed for at lukke de 215, så Turner med muligheden for at reducere. Jeg vil sige, at han skal lukke nu, hvis han skal blive ved i den her kamp, fordi ellers ser det rigtig svært ud. Og spørgsmålet er, om den parkerer. Han har ellers været faktisk ret stabil på dobbelt 5 i dag, vil jeg sige, Aaron Turner, men jeg tror, han lukker nu Heisen. Så bliver det dobbelt 5 for Heisen til gengæld. Har misset en pil for en plads i finalen. Får han flere? Oj. Muligvis. Men på de fem, Robin, er den svære pil er altså ofte at gå ind og lave en single litter. Ja, selvfølgelig skal han bare lave en træer, ikke? Oh. Ja, iskoldt. Aaron Turner nikker anerkendende til sin svenske modstander, og dermed kan den svenske fest i Dokken i Esbjerg altså fortsætte. Heisen, der tidligere har vundet Sweden Open, jagter nu titlen ved finalen i Denmark Open. En finale, hvor han møder franske TK, og indtil da, så skal vi først have opgjort damefinalen. Den begynder om et ganske kort øjeblik. Det bliver russiske Anastasia Lyubomirova mod hollandske Anke Silstra. Vi tager hul på damefinalen om et ganske kort øjeblik.